Vi. Det var da et kort navn. Det er simpelthen det næste crew pack, der kommer. Som... Hun er vel okay, tror jeg. Jeg ved ikke. Ja, måske ikke lige det fedeste. Det er vel, hvad det er. Men i dag der er simpelthen kommet nye... Det kom faktisk i går. Jeg spillede bare ikke lige i går. Der er kommet nye fodboldskins. Hvilket, det er lidt nice. Og der er selvfølgelig købt en af dem, fordi det kunne ikke være med. Der er 10 forskellige, men igen, det er sådan noget, hvor du, hvis du køber en, så har du det hele. Der er ingen grund til at... Altså, man kunne købe en mand og en dame, så har man det forskellige, hvis du det. Men der er ingen grund til at købe flere af de, altså, af de samme, fordi det er alle trøjerne er fuldstændig ens. Det er ikke, der er ikke noget med mønstre, der er anderledes på nogle af dem. Det er 100% det samme. Så jeg rocker Wolverhampton. Liverpool er der ikke. Det er nok også meget godt, sådan som de spiller lige for tiden. De havde en god periode, nu har de spiller de rigtig, rigtig dårligt. Sådan er det. Fodbold kan gå op og ned. Ja, sådan er, ja. Der er ikke andet at sige til det, tror jeg. Vi skal ind og spille i dag. Vi skal prøve at spille noget score rail. Jeg ved ikke, hvad man skal sige det. Fordi det minder lidt om fodbold. Ja, det ikke. Men man skal samme point i hvert fald. Og så skal man have en vis antal point for at vinde. Ja. Lad os bare se, om det kan gå sådan nogenlunde i hvert fald. Men jeg spillede det her sidste ude. Og det er sådan noget med, at det er lavet lidt om. At der er sådan nogle time bonuses. Det kommer i løbet af matchen, hvor hey, nu giver mønter et vist antal ekstra point, og nu giver os kills et vist antal ekstra point, og sådan nogle ting. Det der er lidt skuffende ved det, synes jeg. Dengang, jeg går ud fra det samme nu. Lootpoolen er det samme som i det normale game. Så det er ikke sådan noget med, at der er pumps eller... Jeg ved ikke, boost. Bare generelt andre ting, det kan jeg godt lide, at der er game most. Det er derfor, jeg godt kunne lide Unvaulted specielt, fordi der er alt andet, det er anderledes. Og så kan jeg også ligesom det der Wild West, fordi der får man også at bruge hunting rifles og sådan nogle forskellige ting. Er det virkelig som om det var lidt det samme. Ja, sådan er det. Man skal have 3000 point. Man får point ved at få coins og loote og kæmpe og fiske. Og vi tager til plissen. Vi tager ned, der er fest, det kan jeg mærke. Der er en lama. Det kan jeg så ikke huske. Jeg ved, der skulle være ekstra lama i det her. Og det giver også mange point, men jeg kan ikke huske, om de giver mats. Ja, det er lidt spændende, det her gang i her, faktisk. Go. Jeg glæder mig. Okay. Det er ikke den bedste start. Jeg er nødt... Ja, jeg skulle måske bare tage kisten i stedet for. Det ligner, at der er mats i. Okay. Så kan de godt være worth at gå efter. Noter. Du får ikke den lama med. Det er ikke din lama. Wait, der er jetpacks. Okay, så er det lidt andet. Det kommer ikke, du kommer til at dø i forlandet nu. Men det gør den ikke. Nej, what? Okay. Okay, så der er lidt andet. Men jeg tror, våben, så det er utility er anderledes. Våben, det er nok meget det samme. Der er en lama igen. Der er også, der er mange lamaer. Jeg vil så bare lande på nogle lamaer og få nogle mats. Og så lige få et våben også, selvfølgelig. Der er tre lag... Åh, der er mange lag mere. Så man nok ikke til at løbe på match lige forløbig. Hvilket, det er jo nok meget lækkert. Ja, grappler der også, okay. Legacy update, hvad er det for der? Nå, okay, man skal... Okay. Okay, yes. Men så følger jeg dig efter dig. Hvordan fungerer det med... Okay, han går bare lige ned. Okay. Men jeg følger efter dig, du kan godt glemme det. Hvis jeg kunne ramme os. Oh my fucking... Men jeg er lige ved at jagte ham her, mate. Kom med så. Men vi skal lige have ham her først. Nu får han ham ikke. Tak. Og han nakker ham ned. Okay. Wait, what the fuck? Wait! Hvad sker der? Hvor kommer han fra? Hvor er han nu? Hvordan? Han teleporterede... Dommer. Var jeg død? Jeg troede... så var det der kom fra min skærm, jeg troede, fordi jeg havde nakket ham, men så er det fordi, der var et eller andet... Jeg ved ikke engang, hvad det var. Nå, hvor er førsteplads? Kan man se det? Han er helt dernede. Ham skal vi ned til. Hvad kan man samle coins med på under sandet? What? Okay. Så jeg går ud fra, at det er bare... Og... Ja, det er det, de gør, eller hvad? Ja, 100 for en gold coin. Dem skal man alligevel have en del af, så. Ja, yeah, okay, han er meget tæt på nu. Jeg tror bare, han går ned og samler coins ham der.
Ja, det tror jeg virkelig, han gjorde. Okay, så coins er strong. Specielt med det der sandtunnel. Men så igen, ham der, han ikke har sandtunnel. Han har bare... været effektiv, I guess. Vi prøver igen. Jeg kan godt tænke mig noget skjold snart, sådan her. Hvor rifter han? Så tager jeg de minis, der ligger hernede. Gjør han for helvede. Jeg vil bare gerne have noget skjold. Jeg vil ikke noget skjold. Okay. Au! Jamen det er hvorfor er det ikke noget skjold nogle steder? All I want for... Chris er ikke givet mere. Men det er skjold. Hvad er det for en klub du er? Du er Milan. Okay. Okay. Jeg kan jo gøre det, at hvis det ikke går særlig godt med det her skin, så skifter jeg bare. Så er der jo masser andre at vælge imellem. Wait, man begynder at miste liv. Nej! Så man kan hoppe ud i zonen. Det er da godt lavet. Altså, det synes jeg er en super fed detalje. Og hvor står han der? Han har en shot! Min charts. Det er godt den anden der var bull, men... charts der, så videre. Destroyed. Det var dem med lagman. Snipe fight, okay. Okay, så hopper han op. Han jetpack. Mate. Sådan der. Okay, what? Jeg er langt bagud. Folk de går op og har så mønter, eller hvad? Jamen, så må jeg jo også selv komme i gang med det. Okay, kills, det fungerer ikke rigtigt. Altså, det er 6 kills, det er ikke vold meget. Men fuck, jeg er langt bagud. Altså... jeg skal ud og fundet, hvem vil gøre nummer 1. Okay. Det kan jeg ikke se. Hvorfor kan jeg ikke se det? Og bare samler mønter jo. Det er jo det eneste, han gør. Ej, men altså, det er jo ikke sjovt. Han har kun bare masser af utility på, så det kan jeg jo ikke. Gider heller ikke. Oh my god. Jeg er nødt til at snipe. Jamen, prøv at se ham. Det er det eneste, han gør. Og så kan jeg bare... Bloom! Okay, det er jo ikke sjovt. Jamen, jeg vidste det jo. Jeg har ingenting til at smutte efter ham. Og så er der en anden. Det er ikke mig! Okay, hvorfor virker alle andres blume med mig? Jeg må nok til at overleve den. Kant! Okay, så der er simpelthen sådan nogle typer, der bare så gerne ville vinde, at... ikke siger, at jeg får overleve det der også. Nå, okay. Tak. Okay. Tak. Det hjælper lidt på det. Okay, så man skal bare have et våben og... 4 slots utility, så bare gå rundt og samle mønter på at vinde. Ah, det synes jeg da er lidt kedeligt. Lad være. Ah, det er jo heldigt, at du havde chancen, kan man sige. Der havde han først. Der ramte han. Åh, for hjul. Et skud. Jeg tror faktisk, hun havde et skud. Jeg havde mere end et skud. Okay, det var ikke lige det smarteste. Han havde alle chancer i verden. Jeg vidste ikke, han var her. Og så rammer han mig ikke. Så det er jo træls. Kom tilbage! Alle stikker af fra mig. I don't like it. Det er rude. Nu er vi vandet. Jeg kan ikke ramme. Altså, hvorfor kan jeg ikke ramme? Sådan. Hvorfor er alle bedre end penge mig? Åh. Oh. Hvor det synes, at jeg rammer bedre også. Hvad er dagen med her?
Åh, jeg misser. Hvor fanden forsvinder min skud hen? Jeg hader det spil. Det er ikke mit game, kan jeg godt mærke. Okay, men Wolves eller Wolverhampton Wanderers, så har I én chance mere. Ellers er det ud. Så finder vi noget andet. Så bare ikke, hvordan det fungerer, det der med mappet. Altså, fordi nogle gange kan man se, hvem der er nummer 1, og det er rart. Så man ved, hvad man skal nakke. Andre gange, så står der bare ingenting. Jeg ved ikke, hvad der styrer det. Kunne finde, om vi stod der hele tiden. Fuck. Så rammer jeg. rammer jeg ikke engang. Den der, hvor jeg er lige lindig. Nå, okay. Jamen, det er også det er fint, fordi det sløbe, det er lige det sjove sted, faktisk. Hvad heller en hotdrop til Pleasant, eller retail, eller sådan noget, det er sjovere. Kan vi sige, at det var undskyldning? Ja. Nej, jeg skulle skift! Cancel! Sådan, vi nåede det. Okay. Hvilken klub havde jeg ikke fuldstændig? Sporting er måske meget fed. Ej, vi tager Borussia Mönchengladbach. Det er lige mig. Det er ikke noget. Det er en dejlig klub. Det er svært at udtale nogle gange, men... Ja, ja. Hvad har I imod Borussia Mönchengladbach? Meget åbenbart. Okay. Hvorfor fanden sidder deres logo sådan nede på... Hvor er der også lidt foran? Det kan I ikke engang se. Lad være med at dreje. Nå, det kan jeg ikke se. Men det virker som om, der er... Okay, glem hvad jeg sagde. Jeg skulle lige sige, det virker som om, der er 100% chestborn i det. Det er der ikke. Og der plejer bare en chest der. Jeg føler, det er, fordi jeg smadrer alle kister, i stedet for bare at åbne dem. At det er måske derfor, jeg ikke får så mange point, når jeg tænker over det. Det kunne egentlig godt være. Destroyed. Er vi på roadtrip? Okay, hvor skal vi hen? Ved han ikke, jeg er med, eller? Nej, han er oppe ud. Okay. Hvorfor er det alle bare, hvis det gav hele tiden? Jeg prøver her at være sød. Stille og rolig. Nej, okay. Jamen, du har ikke så mange uses i den grappler der, mate. Jeg kommer efter dig. Nå, jeg kunne se min ballon, selvfølgelig. Ja, jeg kan spille lige ballongerne. Det går også lidt hurtigere i længden. Og en guldmøn! Wow! Nå, der er dobbelt! For søren da! Kæft du ude, så. Er det bedre, da du bevæger dig lidt mere? Må jeg indrømme. Hvad er der kister i den her? Åh! Det skal uge. Okay. De er gode ved mig, de kister her. I gider bare ikke gå sammen de dumme mønter, det her. Og simpelthen, man nok næsten er nødt til det. Nå, okay, så er det sådan... Wait. Topscoring. Der stod lige, at de er marker på mappet. Nå, det er de også. De derude. Okay. Ej, launchpad der ikke, selvfølgelig. Så skal vi derude. Det er sådan, at man har med her. De vil bare gerne... Altså, de vil virkelig gerne have sådan en sejr. Så er det 0 kill win, det er de ligeglade med. Af. Så rammer han sig faktisk godt. Bare han har den der... Så rifter han selvfølgelig. Oh my god. Jamen så... Hvad får du ud af det? Ja, yeah, der er en guldmønt selvfølgelig. Det er det, du får ud af det. Det er klart. Og så kan jeg komme væk igen, fordi der er en mønt mere. Og han er lige ved at vinde, for fanden da. Okay. Han vandt da! Jamen altså, hvordan fanden fik han så mange point til sidst? Han var da langt fra stadigvæk, var han ikke? Ej, det er...
Jamen, det er... Ej, du er en pussy. Du må da tage det kamp som mand. Ej. Er klokken? Jeg kan godt nå at spille mere. Jeg har virkelig lyst til at lande et lortested og bare gå sammen mønter hele gamet for at få en sejr. Men så vil jeg så hellere tabe og prøve at fight. Ja, det vil jeg altså, fordi det er godt nok kedeligt det der. Det kan jeg for eksempel blive fight med Rift og alt muligt for sammen mønter. Jeg ved godt, det hedder Score Royale, og det er også en del af spillet, ikke? Men jeg må da godt lige fight op, i stedet for bare at smutte. Wow! Det var meget fedt, hvis jeg havde vundet. Men jeg er i live. Det er vel også noget. Kan du lade være? Burde jeg tage den der? Det burde nok. Han står der. Der er jo selvfølgelig, ja. Wait, han døde for. Det er da også træls. Det er det da. Altså, ja. Han har så meget at leve for, og så hopper han ud fra et bjerg og dør, og... Det er da trist. Hvordan fungerer det her som ballonger? Er man så hurtigere? Nej. Det synes jeg ikke, man er. Kun når man så... nej. Okay. Det er min guldmønt. Det var ikke så godt. Det var bedre. Dør jeg, hvis jeg gør sådan her nu? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Ballonger, de er så sjove. Please, Fortnite, bring back. App i PC. Var der ikke en lille lanta? Ah, nej, der. Okay. Kom til at fight ham, ja, det er fint nok. Oh, okay. Au, okay. Nu skal han bare ind. Åh, jamen, det han er ikke fejl, altså... Okay, vi kan godt gøre det bedre end det der. Men nu kommer alle sammen. Altså... Åh, jeg skal en charge. Okay, han er ikke død. Og det er ikke engang ham, der har været i huset. Det var ham, der havde været i huset. Nå, okay. Det kunne da godt være, at det var en ting. Man ved jo aldrig. Triple på lama, ja. Ja, det kunne være lækkert, hvis jeg lige kunne se en lama. Jeg tror dog, det bliver et nej. Ja. Yeah. No rift for you. Det var godt, han ikke havde meldt det der. Hvor er førstepladsen? Han er der. Vi skal op om, det er vi nødt til. Han er så langt foran, han er vundet. Den når jeg jo ikke, det her. Det gør det! Men det gør det! Det gør det! Han gjorde det! Det er ikke mit game mode, det kan jeg godt mærke. Der er for meget looting, og det magter jeg minus. Ej, det var ikke lige så godt. Men, det var simpelthen det for den lille video. Det, jeg skulle lige have prøvet de her soccer skins. I har nok set alle stylesene, så jeg kunne vise dem, men altså... Ja, I kan gå ind i shoppen og se dem. Den er meget fed, den kan jeg godt lide. Den her kan jeg også godt lide. Og jeg kan også godt lide Sporting. Den er meget pæn. Og Juventus er også meget cool, med det der gradient der. Men det er, jeg tror favoritterne det er de to der. Måske Rome også. Den er også meget fed. Nå, ja. Yeah. Tak for at I så med på den video. Hvis du kunne lide den. Trods jeg ikke vandt, fordi jeg spiller ikke som en pussy. Så må I gerne lige like videoen. Det vil jeg så pris på. Og så må jeg bare have en rigtig god dag. Og en god ny uge. Selvom det er tirsdag. Men lige meget. Ja. Yeah. Farvel. Farvel. Ej. Ej. Yes. Jeg burde tage sådan nogen herom. Men det gør jeg ikke. Nej. Det må jeg lære. Ej.